Halløjsa YouTube, velkommen til episode 2 af World of Warcraft med mig. Jeg kommer nok ikke til at sige særlig meget i den her video her, fordi jeg ved ikke hvad jeg skal snakke om. Så finder sikkert på et eller andet. Finder sikkert på et eller andet at snakke om på et tidspunkt. Håber jeg i hvert fald. Jeg ved ikke om I kender det der, når man sidder og snakker med en person, som ved ikke hvad fuck man skal snakke om. Det er det samme når man sidder og optager en video, så ved man sgu heller ikke hvad fuck man skal snakke om. Jeg ved ikke hvor meget PvP jeg kommer til at spille med den karakter her. Eller PvP, men PvP tror jeg man kalder det. PvP. Men jeg ved ikke hvor meget jeg kommer til at spille det. Jeg tror mere det bliver dungeons og missioner. Jeg ved heller ikke hvor lang tid de her videoer skal vare. 25 til 20 minutter regner jeg med. Det finder jeg nok på hvor lang tid det skal vare. Jeg regner med at gå den her karakter her op til 100. Jeg regner også med at sidde og spille lidt Payday sammen med kammerater eller sådan noget på et tidspunkt. Så ved jeg ikke om I gider overhovedet se mig sidde og spille Payday. Så det håber jeg i hvert fald godt I gider. Jeg bliver meget glad for det, hvis I gad at se videoen. Jeg regner også med at lave en let's play på Ark på et tidspunkt. Jeg har ikke besluttet mig for hvad fanden mit spec skal være endnu. Så hvis I gider kan vi skrive en kommentar nede i kommentarfeltet hvad fanden det skal være.
Tag det roligt, jeg er ikke sådan en noob, der sidder og spiller. Jeg har en level 100 hunter. Så jeg er ikke en noob. Jeg må også godt skrive, om jeg ved noget, lyden er for høj eller for lav. Jeg ved ikke, om jeg har sagt det, men I må godt skrive ned i kommentarfeltet, hvad fanden jeg skal snakke om. Jeg føler fandme, det bliver en lang episode, når man ikke har noget at snakke om.
Det må jeg lige huske at gøre næste gang det her. Jeg har ikke glemt at kunne gøre det. Det bliver meget nemmere. Jeg tror der kommer en eller to videoer uden morgen. Med WoW. Eller PD. Måske en af hver. Det ved jeg sgu ikke helt endnu. Der kommer en PD video ud, hvis man kommer ret til at spille, men hvis sådan ikke kan, så kommer der bare WoW. Eller Ark. Jeg tror i hvert fald jeg vælger elementar. Simpelthen. Ja, det hedder. Hvad fanden er du for en? On priest. Ej, så går man rundt og tager alle mobsene. Kæft for nederen. De her klør, de er mega fede. Jeg overvejer at købe de der på et tidspunkt. Jeg tror, at jeg bliver her i så lang tid. Altså, ja, det vil hvad?
Gætter på level hvad? 7. Så tager jeg over til Goldshire i stedet for. Det er meget nemmere quiz der. Jeg har da også meget bedre quiz der. Jeg kender alle quizene. Så. Jeg tror bare jeg sidder og spiller til level 10 i dag, og så i morgen kommer jeg til level 15 eller 20. Jeg var meget sådan gider at spille WoW i morgen. Det er ikke særlig sjovt at spille, når man har lortet net. Du må også godt skrive, hvis jeg gør noget forkert eller noget. Det bestemmer I selv. Alt det skide tøj, man ikke har brug for. Der ser der rimelig sex ud. Men jeg kommer ikke til at bruge den. Det eneste fucking forskel der er på de to der. Den ene har blå grå, og den anden har rødbrun. Det eneste fucking forskel på de to. For dumt. Jeg ved ikke, nå okay. Så det siger hun, I vel ikke bare sådan en, der går rundt og nakker børsen hele tiden. Det kan være mega nederen. Jeg tror jeg skifter hammer. Så den er sejr. Sådan der. Så lang tur tilbage igen.
Hvor fuck skal jeg nu hen? Jeg skal bare herover. Så deroppe bagefter. Så er det ved 6. Hop. Nogle gange havde jeg bare de missioner, hvor man skal over til stedet for at tage noget, og så tilbage igen. Og gå tilbage igen. Det havde jeg. Så fast i en sten. Jeg kan virkelig godt have den der. Den er mega sej. Okay. Jeg synes bare, at nogle af jer der har set den nye World of Warcraft film. Jeg synes i hvert fald, den er god. Første gang jeg kom ind på den der, ikke første gang, men efter noget tid, hvor jeg fik at vide, at traileren kom ud. Eller ikke traileren, men der var ved at komme i biografen. Så fik jeg en mail fra Blizzard, at jeg bare havde fået svær skjold, og Guldans stav og en økse. Og så tænkte jeg, hvad fanden er det for noget, jeg har fået? Så fik jeg set filmen, og så, nå, det var de ting. Det var sådan en lille overraskelse. Jeg tror faktisk, det er alle Warcraft-spillere, der får den. Undtagen dem, der ikke har det rigtige spil, men har demoen. Ikke demoen. Men køb spillet. Kommer at spille over tid, fuck. Nå, fuck det. Skal jeg heller ikke gøre dem for lange, så er der sgu ikke nogen, der gider se dem. Jeg tror, jeg stopper ved 30, og så optager jeg sikkert bare en til. Kommer de sikkert ud 2 gange. Jeg kan nok en op, hvad, klokken 8, og så en klokken 10. Nu skal selv bestemme, om I gider se videoen eller ej. Jeg bliver glad for, at I gider se den. Og hvis I ikke kunne lide videoen, så giv den et dislike, og skriv noget i kommentaren, hvad fanden jeg har gjort forkert. Så er det til næste gang.
For at man ikke glemmer at tage den her. Nej. Dammit. Den tager jeg lige off game. Eller off game. Går lige derover igen. For helvede. Nej, løk. De er så nuttede. Jeg tror faktisk bare, at jeg vil nu aflevere questen her. Efter den her, og så stopper jeg lige optagelsen, og så flyver jeg lige over til Goldshire. Eller jeg aftager det med video. Det finder vi lige ud af. Ja, jeg finder ud af. Jeg gør ikke det her, på grund af at jeg godt ved nu blive populær, ligesom Gex eller PewDiePie eller sådan noget. Eller Brian eller Benny eller Armin eller Sublogos eller Javn og alle dem. Jeg gør det bare for sjovs skyld. For at have det sjovt i mit liv. Det er mig godt søgt. Folkeskolen, det er værste tid i livet. Hvad? Ja. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der ser den, at går faktisk i folkeskole. Jeg forestiller nok en del af jer går stadig i folkeskole, men rimelig godt søgt. Det var også rimelig fed, den der. Den er faktisk rimelig fed. Hvor fanden er det overhovedet? Valentin. Fuck er det? Fedt. September, Halloween. Doomsday. Okay, der sker ikke en skid i februar og marts. Noget som helst. Det er rimelig godt sygt til næste år. Hvordan fanden er det valentinsdag? Kan jeg ikke huske. Nå, finder sikkert ud af det på et tidspunkt. Bare vi teste. Fedt. Så skal jeg sgu også lige lære fisk. Og der, så har jeg lært en ting i dag. Så fest. Hvad fanden er det? Fuck det. Må jeg også skrive, hvis jeg skal snakke lidt tydeligere eller lavere.
Hvad fik jeg ikke sådan der sidst? Nej, det var ikke den jeg fik sidst. Så var den drag jeg gik og dungeon. Det var den her jeg fik. Det kan ikke huske hvad fanden det var for en jeg fik. Så. Kæft overtid gør det der. 31 minutter. Nej, det skal jeg så ikke det der. Ups. Honda Trainer. Jeg tager ikke flere quester her. Så bare lige jer som ved det. Gå ind i hytten. Det tog lort. For good fortune. Nå, jeg tror jeg slutter episoden her. Tak for at I så med. Husk at subscribe, like, kommenter. Og vi ses næste gang. Vel.